Tak. Fra dansk liberal side, der har vi stor sympati med de landmænd, som står over for store økonomiske udfordringer for tiden. Og vi har også egentlig stor sympati for tanken om at give kortvarig hjælp til dem, som er betrængt. Der er bare det problem, at kortvarige systematiserede støtteordninger, de aldrig forbliver kortvarige, trods de mange fine hensigtserklæringer. De ender altid med at blive permanente. Og det ved vi jo godt alle os, der har været med til at gennemføre det, hvad enten det er her eller i de hjemlige parlamenter. Derfor frygter vi, og med rette mener vi, at de tiltag, som den her resolution anbefaler, og kommissionens tiltag sådan set også, de facto vil føre til en mere permanent vej væk fra den fornemme reformproces, som kommissær Fischer-Boel har stået for, til gavn for de effektive landbrug, og derfor måtte vi afvise denne resolution. Tak, formand.